Jeg vil i dag bevise, at diskriminanten i en andengradsligning kan definere, hvor mange løsninger, eller løsningen til andengradsligningen. D er jo så b i anden minus 4ac, og det gælder så, at hvis d er mindre end 0, så er der ingen løsninger. Hvis d er større eller lige med 0, så er der en løsning, som er x er lige med minus b over 2a, og hvis d er større end 0, så er der to løsninger, og det er x er lige med minus b plus eller minus kvadratrodet d over 2a. Og diskriminanten er selvfølgelig defineret som b i anden minus 4ac. Jeg vil starte med at skrive andengradsligningen op. Og så vil jeg starte med at gange med 4a på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger vi kan starte med højre side. Hvis vi ganger med 4a på højre side, bliver det alligevel 0. Og så skriver vi det op herover. Plus a, b, x. 4a, bx. 4a, bx plus 4ac er lige med 0. Herefter vil jeg plus med d, altså diskriminanten på begge sider. Og plus d er lige med d. D, som jo også defineres som b i anden minus 4ac, det vil jeg gerne sætte ind i stedet for d på venstre side af lighedstegnet. Så vi skriver plus b i anden minus 4ac er lige med d. Her kan vi allerede se, at der er nogle 4ac, der går ud med hinanden. Og det vil sige, at det bliver til 4 i anden gange x i anden plus 4abx plus b i anden er lige med d. Her er det så, vi skal bruge en kvadratsætning, den første kvadratsætning, omvendt. Så det her udtryk, vi har her, det kan svare sig til det udtryk, vi har her, hvor 4 i anden plus x i anden er a-værdien, b i anden er b-værdien, og 4abx er det sidste led i kvadratsætningen. Hvilket bliver til 2a plus b i anden er lige med d. Det næste vi skal gøre, det er, at vi gerne vil bevise, at vi starter med at bevise, hvis det er lige med 0. Så derfor sætter vi 0 ind på d's plads. Og så starter vi ellers bare med at sige, kvadratroden af 2a plus b i anden er lige med kvadratroden af 0. Og her kan vi så allerede sige, kvadratet 0, det er jo ikke noget. Så det er bare 0. Og så fjerner vi selvfølgelig bare parentesen, eller ikke parentesen, potensen. Så det bliver til 2a plus b. Det næste vi gerne vil, det er, at vi gerne vil have fjernet b. Så vi siger 2a er lige med minus b. Nu har vi minus med b på begge sider. Og så vil vi gerne, at vi dividerer 2a på begge sider. Jeg glemte så at skrive x her, så det bliver til 2ax i stedet for 2a. Og så giver det så lidt mere mening, at efter vi har divideret med 2a, så giver det jo selvfølgelig x er lige med minus b divideret med 2a. Så er den her bevist, at det er x lige med minus b divideret med 2a. Det skal vi. Ja, og så skal vi bevise de næste to. Så lad os starte med at sige, at hvis d er mindre end 0,
så siger vi 2ax plus b i anden er lige med minus d. Putter kvadratrod på. Her kan vi allerede se, det giver ikke nogen mening. Kvadratrod af minustal. Cannot say that. Oh. Så A. Og hvis d er større end 0, skal der helst være 2 løsninger. Det beviser vi nu ved at sige 2ax plus b i anden er lige med. Så beholder vi jo selvfølgelig bare d. Putter kvadratrod på. Så det bliver til 2ax plus b er lige med kvadratrod d. Og så skal man måske lige huske plus minus tegn foran kvadratroden der. Så fordi at det ændrer ikke noget på en kvadratrod, hvis fortegnet er plus eller minus. Så gør vi det samme som før, vi fjerner b, så vi siger 2ax er lige med kvadratrod d plus minus b, og dividerer med 2a, og så får vi så til sidst x er lige med kvadratroden af d og minus b plus minus kvadratrod d divideret med 2a, hvilket så giver os to forskellige muligheder til at løse den. Så x kan være lige med minus b plus kvadratrod d divideret med 2a, eller det kan være lige med minus b minus kvadratrod d divideret med 2a. Ja, det er de to forskellige løsninger, der så kan være til, hvis diskriminanten er større end 0.